lige sige, hvordan man har appelsinjuice. Så. Jeg skal med. Vi har sådan en kande. Vi lige har fyldt op med vand. Det skal vi så ikke have. Nej. Vi renser bare lige rundt. Ja. Så har vi den. En glaskande. Der skal være meget tyk, så at varmt vand er lidt. Altså det pølse lige præcis en glaskande. I kan godt bruge en plastik. Ja. Der vil bare en kande. Så har vi en kogekedel. Der skal være vand i. 1 liter vand i. Så kan man bare til at gøre. Og så kan vi finde de andre ting for. Se, og det er derfor, at det rammer lidt nu. Ja. Så nu finder vi de ting, man skal bruge glaskande. Man skal bruge Pickwick. Det er sådan noget, man putter te, så den så smager. Det er ikke sponsoreret at kigge på. Og så skal man bruge sukker. Og det er den. Det er faktisk I skal have og så frugtte. kogende vand. Frugtte, kogende vand. Men vi skal jo lave appelsinjuice, så vi skal bruge. Man kan også vælge noget andet, som skovbær. Eller Solbær. Eller solbær. mango. Ja. Men fordi vi ikke med mango, det er fordi hun kan ikke tåle mango. Nej. Vi skal have sådan en her til. Så lad os bare komme i gang. Og det er derfor, vi koger vand, fordi ellers er det lidt. Så sætter jeg en sådan her på. Det skal lige sådan rundt om på, at det skal suppe. Ja, det gider vi. Nej. Og så koder man op efter her. Ja. Og så smider man lige alle mulige ting ud. Så I kan jo prøve at lave den her drik, og så skriv i kommentarerne, om den smager godt, eller om det lykkes, eller om I har prøvet. Eller prøv at skrive, om vi skal lave noget andet, for eksempel cola, eller hvad skal vi lave. Så smid et like, hvis det er. Eller en solbær-te. Solbær. Ja, Vi kan lave ice tea, eller sådan noget. det gør vi så. Så skal vi bare lige have lykken til den. Kom da. Er den klar? Den koger da godt nok. Og hvis man ikke lige er så glad for at røre sådan noget varmt, Så skal man bede en voksen om det. Yep. Helst. For vi vil ikke have et glas. Hvis man ikke lige er så god til det, så kan man sige, det er jeg sgu heller ikke. Og når man siger, hvorfor vi bliver varmt vand, det er fordi, vi bruger sådan noget til at lave te af, og så skal det være varmt. Det er nu bliver den. Det ser fedt ud. I kan lige se den nu her. Prøv at se. Vores vand begynder at blive farvet. Det er tit. Man skal lige hurtigt gøre sådan her. Prøv at se. Men man skal jo bruge to og sådan nogle her. Kom lige med en mere. Nej. Her. Jeg skal også tro, at sådan nogle der, for det giver rigtig smag. Ja, så det gør rigtig meget. Må jeg på den? Det lærte jeg. Jamen, du kan jo stå sådan her. Jeg kan lave den der femsede bevægelse. Værsgo. Put det bare i. Og man kan holde op de der små firkanter der. Det er nok bedst. Ja, fordi der er mange, der holder sådan lige hernede af, og det er bare varmt. Så det ligner mega meget icy farve. Det ligner slet ikke. Det ligner appelsinjuice. Lad mig se, om det bare lige ikke. Og man skal måske lige lade det køle, før man smager det. Ja. Men det gør vi også. Og hvis man er utålmodig, så kan man jo putte nogle isterninger i. Ja. Så skal de bare ind i køleskabet. Og så er den klar. Man skal lige rydde op efter sig først, for ellers bliver det for varmt. Men vi mangler jo noget. Sukker. Og det er sådan, det ikke kommer til at smage af appelsin og te. Det er sådan, hvis I har en sød tand. Det er jo, hvor meget jeg har en sød tand. Hvis I ikke har en sød tand, så lad være med at putte sukker i. I har lidt sød tand, men ikke så meget. Det er en stor kande. Vi skal have lidt i. Lidt meget i. Stop. Og så bagefter kan man sådan godt rundt.
tager man en the big ske. Ja, det bliver bare ligesom der. Okay, så tager man sådan en her. Man skal lige lade det køle af på ældet. Man kan blive skoldet af dampen. Det går ondt. Yep. Og så sætter vi en køleskab, og så er den klar lige om lidt. Lige om lidt i morgen. Ej, i aften. Så laver vi en ny video, hvor vi siger, hey, her er vi igen. Og så viser vi, hvordan den smager. Så Det var så sådan, man laver hjemmelavet appelsinjuice. ja. Det ser ikke lige ud sådan, men Det ligner ikke appelsinjuice, men det er appelsinjuice. ja. Men ja. Men Så vi vil bare sige tak, og vi ses i aften, hvis I... ja. Og subscribe. Nej, ikke i aften. Nej. Men like og subscribe. Så Og abonnere. det er det samme. Subscribe. Men så vil vi blive rigtig glade. Hej hej.